Vi er langt ude. Der, hvor stilheden er helt stille. Og hvor havet strækker sig så langt øjet rækker. Helt herude, hvor stilheden går hånd i hånd med lyden af fiskefartøjer, trucks, færger og bud på fisk til hele verden. 5 her, 16 kroner, 25,5 og 75, 17, 25,5 og 75, 17, 75. Her ligger Danmarks største fiskerihavn og tager imod både torsk og landkrabber. Ohøj, grib en klo, din torsk! Klap gælderne i. Vi er ikke alle landkrabber, vel? Det er en havn, der ligger her på trods af, at en komité i 1951 mente, at Hanstholm var særdeles uegnet til byggeri af en havn. Ja, så nedsatte man blot en ny komité, som mente noget helt andet. Og det på trods af, at de sagde, at det var umuligt. Så gør vi det alligevel. Helt herude, hvor alt bare er større. Jamen selv bølgerne fås ikke højere noget andet sted i Europa. Og hvor der bare er længere til bunden i havnebassinet. I 1889 blev Hanstholm til at få øje på. Der satte man nemlig en elektrisk pære i fyret. Og så blev det stærkest lysende fyr i hele verden. Og er i dag en havneby, som med sine 4.565 meter kaj og 7 havnebassiner gør det nemt at parallelt parkere sit fartøj. We kunnen voor alles terecht en ja, dat bevalt ons heel erg goed. I en by, hvor jysk er hovedsproget, Så kommer der kajen og bøjner vejen, og servicen er top. men hvor der beherskes mange andre nyttige gloser, Vi kommer til Hanstholm for at opnå gode priser på vores fisk. når fiskere fra mange lande lægger til den havn, der aldrig skulle have været en havn. Ja, service is goed hier. Zeg. Ja, Det er det. Transport ook heel goed. ja, pas af. Ja. Og hvor man har besluttet, at dette er verdens navle. Nå ja, i hvert fald hvis man er fisker. En by, der ligger lige om hjørnet, når man har været på Atlanterhavet. Og hvor Europa ligger for fødderne af en, klar til at modtage friske fisk fra Hanstholm. Hanstholm er en by, hvor ordet service er blevet forfinet gennem tiderne. Lillemor, og trænger til noget service. Sådan at service nu er noget, man kan få 24 timer i døgnet.
I en by, hvor selv vejret aldrig bliver kedeligt, har man ihærdigt kæmpet mod, at sandet skulle drive folket på flugt. Og siden 1800-tallet har man med stor tålmodighed forsøgt at tæmme sandet, gemt bag klitter og læbælter, så man i dag kan bo trygt, efter at sandet er flygtet og beboerne har sejret. Selv fiskene bliver der gjort ekstra ud af, hvor man i den ubrudte kølekæde sørger for, at de aldrig får det for varmt. Hanstholmerne tager ikke kun godt imod lækre sild og usmækre torsk. De er et imødekommende folkefærd, der med stor nysgerrighed tager imod alle gæster, der kommer til byen med færger til og fra Norge, Island, Færøerne, Shetlandsøerne, England og Skotland. Dette er byen, hvor skufferne er fulde af gode idéer, og hovederne er ved at sprænges med skelsættende visioner, som blot venter på at blive gjort til virkelighed. Også selvom nogen skulle finde på at ryste på hovedet. Hanstholm hedder byen, hvor man ikke bare giver op, fordi nogen har sagt, det var umuligt.